byggeri og energielever. Jeg vil lige vise jer, hvordan I kan installere forskellige plugins til SketchUp, som jo kan hjælpe jer til at blive meget mere produktiv i SketchUp. Og det plugin, jeg lige vil vise jer her nu, det er det, der hedder Sketchucation. Og Sketchucation, det er i sig selv ikke et plugin, du bruger til at lave noget særligt med den, men det er et bibliotek, der giver adgang til en lang række plugins. Man kan sige, at SketchUp har sit eget bibliotek også med en lang række plugins, men Sketchucation har også rigtig mange andre gode, både gratis og betalingsplugins, I kan gå ind og bruge og installere i jeres egen SketchUp version. Men i hvert fald herinde i vores team, der har jeg lagt et link ud til jer til Sketchucation, der hvor I kan downloade det plugin, I skal bruge for at kunne afvikle Sketchucation inde fra SketchUp. Så I klikker her, boink, og så kommer man ind til den her hjemmeside, og så går man ind og siger download now. Nu har jeg altså lige downloadet den på forhånd, så det vil jeg undlade at gøre, men skal I selvfølgelig gøre det her. Og herinde så ligger så også en guide til, hvordan man kan installere det osv. Det her det er deres hjemmeside, Sketchucation, den kan også være nyttig til at gå ind og læse for vejledning til, hvordan alle deres andre plugins de fungerer. Men jeg hopper lige over i SketchUp her, og så viser jeg, hvordan I kan installere det. Jeg hopper ind i det, der hedder Extension, og så ned i Extension Manager. Så trykker jeg der. Bum. Det er meget enkelt. Der har jeg en lang række andre plugins her, som I kan se her. Og der står noget omkring, om de er aktiveret eller deaktiveret, og hvem der har programmeret eller lavet de her plugins. Og jeg kan se, der er noget her, der skal opdateres. Det får jeg også at vide, hvis der er brug for det. Så det. Vi hopper lige tilbage igen til nu her. Så siger jeg install extension, for nu vil jeg installere det der Sketchucation plugin. Så trykker jeg der. Og så har jeg lige for lidt siden downloadet Sketchucation. Som I kan se, så har jeg gjort det før. Men den ligger i hvert fald der, den er god nok. Så klikker jeg der, og så siger jeg åbn. Bum, så kom der faktisk en lille menu frem her, som er Sketchucations egen menu. Så there are 3 extensions ready to be updated. Den valgte så at lukke den ned selv. Jeg tror at jeg siger luk og sluk til det her show her. Sådan der. Og så har vi dem liggende her. Det var den her lille menu, som sagt. Lad os lægge den herud, så jeg kan se den ordentligt. Hvis jeg prøver at trykke der, så får jeg sådan en pop-up frem her, hvor jeg kan begynde at downloade alle mulige forskellige plugins. Og ja, det er sådan set bare at slå sig løs. Der er rigtig mange forskellige derinde, der tjener alle mulige forskellige formål, lige fra at kunne lave konstruktioner til at kunne lave animationer eller alle mulige blobby former og så videre. Så man kan se her, så er der noget, der hedder recent by download. Det kan man gå ind og se, hvilke nogle er mest populære. Det kan måske være en meget god indikator på, hvad der er nyttigt at bruge herinde. Faktisk, som siger, nu sidder jeg lige og kigger på den her, der er Sketchucation Tools. Det kunne være, jeg skulle prøve at installere den. Den ligger så op og kommer nogle nyttige funktioner i forhold til Sketchucation, som I kan bruge der. Den her op, libfredo 0 eller Fredo 6 herop, det er et plugin, der bruges til at afvikle nogle andre plugins, som hvad det hedder programmeren her, Fredo, han har lavet. Og den kan være, I også får brug for den senere. Det tror jeg, vi springer over her nu. Men skal man se her, der er for eksempel plugin til at kunne give objekter rundede hjørner, og så videre, hvis man vil bruge det her. Curveloft, den er ret cool. Der skal jeg faktisk bruge den der libfredo 6 her. Så jeg tror faktisk lige, at jeg vil gå ind og sige install til den der. Og når Sketchucation her ellers lige vågner op igen oven på den operation, så tror jeg siger install også til Curveloft. Det er en plugin,
for eksempel kan skabe sådan nogle meget organiske